Velkommen til Gældskro. Okay, alle sammen. Den næste udfordring er, at vi skal igennem den forhandlingsbanen og lave en rundfald til sidst. Din tur, Diana. Og begynd! Din tur, Sara. Og så. Begynd! Din tur, Ida. Tak godt. Begynd! Så er Ida. Hvem er det der lille venner, der Okay, den næste udfordring, I skal prøve, det er, at I skal skyde med den her automat klipblaster. Okay, lad os gå i gang. Godt, Diana. Er den tør? Ja. Min venner. Ej, så lille. Hvor er du dårlig. Hvad er det der 10 meter væk, og den der rig? Og så op med at dreje. Helena! Ikke skudøvelserne. Så er skud, det er nok helt klart det bedste. Er magasinet rundt op? Nej, Ja, det er ikke helt frem til, at det er de bedste skud. Er den ude? ja. Ja. Helena skud. Den næste udfordring er, at vi skal hjælpe en gammel mand eller dame over vejen. SOS, Watcher, en gammel mand skal over vejen. Og så slut. Min gamle ryg. Ej, hvordan skal jeg nu komme over til mit hus? Helt over på den anden side af vejen. Jeg ved det, det vil hjælpe dig. Mange tak. Sådan det. Ja, det er godt. Hvis ikke så kom. Min ryg. Det er en undskyld, der er med til den have. Nå, stop den mand. Hej, du er over til dit hus. Ja. Mange tak. Der vi skal se, om der kommer nogen. Ej, det gør jeg ikke. Så, det var jeg, sådan der. Det var gammel dag. Hvor man rigtig vil gå. Ja. Min karakter nu. Stammespierne. Den. Hier. Så. Et 4. Så går vi videre til Sara. Hun får et. 2 tal. Under. Et 0 2. Så går vi videre til Helena. Hun har lavet rimelig god her, så hun får et. Michael.
Fint. Så går vi videre til Ida. Ja, det er skuffende. Det er minus 0,3. Ja. Det er minus 0,3. Ja, perfekt. Okay, den næste og sidste udfordring, det er, at vi skal just dagens træ. Okay, nu skal vi til karakter igen med dansen. Det er jo selvfølgelig det vigtigste. Jeg må sige, at hold lidt, de klarer det ikke så godt. Nå, hej Charles. Hej. Kan du have noget at vise? Ja, tak. Ja, tak. Men de klarede ikke så godt i deres dans, men fysisk, der må jeg sige, der var de meget overlegen hold 2. Men jeg har givet Diana fra hold 1 0-2. Hun klarede ikke så godt. Helena, hun var godt nok dårlig. Ja, helt minus 0. Tak, Charles. Hvorfor det? Det er min gang, minus 0,3 fik Helena. Jeg må sige, hold 2, de klarede jo ikke så godt i deres fysiske opgaver. Men dansen, den var rigtig god. Dans er jo selvfølgelig det vigtigste. En agent kan ikke være agent uden at danse. Men Sara fik 7. Det synes jeg er meget klart. Ida, hun var godt nok en lavand til det. Hun fik lige 12. Det er højeste, man kan få. Så det var ret godt. Men nu skal jeg så ud og sige det til dem. Og det er en min. Dejligt. Nu skal jeg ud og sige det til dem. Jeg er en agentskole, og 2012 er... Og så det andet. Karakterer. Dansen, det vigtigste for. Ja. Ja tak. Det ser godt ud i dag, hva'?